Og så skal vi køre nu, og vi starter med en koncert. Sæt jer tilbage. Det her bliver godt. Super godt, hvis det virker. Det, de sang, det var... Lad mine tanker hæve sig på gyldne vinger. Tilbage til det bakkede skovområde med varme og den dejlige, friske briser fra vores fædreland. Til bredderne af Jordan med tårnene i Sion i Jerusalem. Mit hjemland, så smukt, men for altid tabt. Åh, minder, så kære. Gyldne harper af vores profeter. De aldrig vil høre til den. Nu synger de om dem. Hvorfor hænger I dem op på birke? Piletræerne. Ja. Vores hukommelse, den bliver mindet om det her. Det er i vores hjerter, når vi taler om den forgangne tid, der var. Så videre. På YouTube, der kan I bare gå ind. Nabucco. Noget med Buko. Buko, ja. Nebukadneser. Nabucco. I får mindst 15 forskellige. Jeg har hørt dem alle 15. De tager cirka et kvarter hver. 10 minutter, sådan noget. Det her, det er den bedste. Vi går videre, og nu skal jeg fortælle jer lidt om Babylon. Babylon var et storslået rige. Uden sammenligning det mægtigste i sin tid. Babylon var antikkens London, eller New York, eller hvad by vi nu kan finde på at nævne, men i hvert fald ikke Hov eller Ejstrup. Herodot, som var den antikke historieskrives fader, besøgte engang byen og sagde, ingen andre byer kommer i nærheden af Babylons storslåede skønhed. Byen Babylon spredte sig på begge sider af floden Eufrat omkring 90 kilometer syd for det, som nu er Bagdad, hovedstaden i Irak. Vi er altså i det gamle Irak. Jeg kan se, at er der nogen af jer, der er fra Irak? Nogen af jer, der sidder her? Nej. Herodot har fortalt os, at byen var formet som en firkant, et kvadrat på 27 kilometer på hver side. Altså, vi taler ikke om en landsby. 27 kilometer. Vi taler ikke om et bitte sted som Aalborg. Historikerne fortæller os endvidere, at byen var omgivet af en voldgrav, som var mere end 90 meter bred. Jeg ved ikke, hvor bred er Limfjorden. Bjørn, du har svømmet over den. Hvor bred er den? 600. Nå. 90. Jeg troede, vi havde nærmet os. Det har vi ikke. Det var en dårlig sammenligning. Ja, Lindholm. Nej, det er der ikke Lindholm. Og bag ved voldgraven, der er der en massiv mur, som var 25 meter tyk og 100 meter høj. Der var 15 store porte af bronze på hver side. Andre historikere angiver lidt andre mål, men i princippet er det det samme. Det er noget, som ikke har været mage til noget sted i verden. Nogle historikere har gået så langt, at de har sagt, det har været en by, der har været større end London. En af de mest bemærkelsesværdige vidundere ved den her strålende by var det, vi kalder Nebukadnesers hængende haver, som han konstruerede for at behage sin mediske kone, som kunne sidde
længselfuldt og tænkte tilbage, hvordan det hele var så grønt og så dejligt derhjemme, og det var bakket og det hele. Så sagde Nebukadneser, så laver vi det her. Ja, han har nok elsket hende. Det her botaniske vidunder, som blev betragtet som et af den antikke verdens 7 underværker, det har vi ikke et billede af, men der er nogen, der har forestillet sig, hvordan mon det har set ud. Kanaler over det hele, der var udgravet fra Eufrat. Så der var vand, vand, vand. Vi ved, hvad vand gør, og vi gør det samme nu om stunder. Gammelt Testamente giver os et glimt af skønheden i den her bemærkelsesværdige by. Esajas siger, Babylon, det herligste kongerige. Esajas siger, kongerigernes dronning. Jeremia siger, hun besidder store skatte. Jeremia siger, den prægtigste på hele jorden. Alle troede naturligvis, at et sådan kongerige ville kunne bestå for evigt. Men Jeremias og Esajas så virkeligheden mange, mange år, inden tingene skete. Og de talte lige ud af posen. Vi har set, hvordan profeterne advarede Juda om, at hvis landet fortsætter sit frafald og oprør imod Gud, så vil Herren oprejse en tjener, som viser sig at blive Nebukadneser, som vil straffe hans eget ejendomsfolk. Guds folk vil blive bragt i fangenskab og ført bort som krigsfanger af de hærgende babylonere. Israels folk er som får, der jages af løver, siger Jeremias. Først angreb assyrkongen dem og åd sin del, og senere gnavede kong Nebukadneser kødet af deres knogler. Derfor siger Herren, den almægtige Israels Gud, nu er tiden kommet, hvor jeg vil straffe den babylonske konge, som jeg straffede assyrkongen. Det siger Jeremias et par hundrede år inden det sker. Babylon var indbegrebet af arrogance og hovmod. Man hoverede med, at ingen nogensinde ville være i stand til at erobre den her tilsyneladende uindtagelige fæstningsby. Babylonerne følte sig fuldstændig sikre og urørlige bag de massive mure i den her mægtige borg, som byen jo var. De betragtede byen som uindtagelig. Esajas siger, du troede, du var uovervindelig, at du for evigt skulle være verdens dronning. Du tænkte ikke over, hvad du gjorde, eller hvilke konsekvenser det ville få. Men hør nu her, min fine dame. Du sidder så trygt på tronen og siger, jeg alene er verdens hersker. Jeg ender aldrig som enke. Jeg mister aldrig mine børn. Jo, det er netop lige, hvad der vil ske. Og så kommer der en interessant sætning. På en og samme dag bliver du enke og mister dine børn på trods af din trolddomskraft og magt. Nu skal vi se og lave et bibelstudium, som efter min opfattelse er uhyre interessant. Vi skal se på nogle af de profetiske udsagn, som Esajas og Jeremias, de kom med flere hundrede år inden Babylon faldt. Og så må vi en gang mere sige, det her det er enestående. For det første er det kun Gud, som kender alting fra begyndelsen. Gud er ubegrænset og ved alting. For det andet er det forunderligt, at han talte gennem udvalgte mænd, som nedskrev de her udsagn.
Vi har deres skrifter. Det ligger åbent for enhver at gå ind og studere materialet. Og når vi gør det, så gør det noget ved os, hvis vi lukker vores øjne og ører op. Det giver os en tillid til, at det Gud har sagt i sit ord, det er sandt og at det holder. Det er så trostyrkende, som noget kan være. Der er mange principper. Lad mig ganske kort for sådan nogle profetier. Lad mig ganske kort nævne fire vigtige principper, som også er godt for os at have med, når vi lever i dag, hvor så mange ting sker. Profetierne i Bibelen er som regel præcise. De er klare, og de er tydelige. De er ikke sovset ind i uforståelige vendinger. Der er ikke nogen Nostradamus over det, som man kan studere i mange år, uden at blive klogere, for man kan ikke rigtig forstå, hvad det er, han mente. Normalt går der også et tidsrum, fra at forudsigelsen kommer ind til opfyldelsen. Så enhver mistanke om gætterier, den er udelukket. I de fleste profetier, vi får, der er der meget interessante detaljer. Og ikke kun vage formuleringer. Altså præcise detaljer, som gør, at det er let at tjekke. Og så de forudsagte profetier skal jo opfyldes præcis og fuldstændigt. Det er ikke nok, at visse dele går i opfyldelse. Der er altså nogle ting, vi bør tage til os. Ellers bliver vi så let at beluxe af ord og selvhøjtidelighed og alt muligt andet. Glem ikke, hvor mange falske profeter der var. Esajas og Jeremias forudsiger i deres skrifter 5 ting. Og jeg vil ganske kort med basis i skriftsteder gennemgå de 5 ting. Det første, det er, at Babylon vil uigenkaldeligt falde. Det næste er tidspunktet for begyndelsen på enden til den totale ødelæggelse. Den kommer de med. Det næste er, hvem vil komme og ødelægge. Det fjerde, forskellige detaljer, som er uhyre interessante. Vi kommer til at kigge på det. Og endelig, det endelige resultat. Babylon blev totalt ødelagt, og det ligger 20 meter under sand den dag i dag. Det har aldrig været genopbygget. Omkring 200 år før Kyros erobrede Babylon, der erklærede Esajas, og Kyros kom fra perserne. Der erklærede Esajas, faldet, er Babylon, alle dens gudebilleder ligger knust på jorden. Gentagelsen af faldet, ja faldet, viser, at det står ikke til at ændre. Det er Gud, der har sagt det, sådan bliver det. 100 meter høje mure, 25 meter tykke, voldgrave, verdens mægtigste hær, verdens største apparat. Hvordan kan det ske? Ingen kunne drømme om, at det vil ske. Esajas og Jeremias går ind og siger, det kommer til at ske. Så forudsigelsen, den fremsættes som en kendsgerning. Vi skal huske, at Babylon var urørlig. Tag det næste vers, Esajas 47:1. Stig ned og sæt dig i støvet, du jomfru. Babylons datter, sæt dig på jorden, ikke på tronen, du kaldærernes datter, for du skal ikke længere kaldes den sarte og forvente. Hvorfor betegnelsen jomfru? Fordi ingen er lykkedes med at berøre
Babylon. De kan ikke komme Babylon nær. Murene, forsvaret. Hun er uberørt. Men, siger Esajas, det er slut. Der kommer en dag, der vil Babylon falde. Jeremia siger, råb det ud til hele verden, så alle kan høre det. Hold det ikke for dig selv, men hejs et signal, flag og bekendtgør budskabet overalt. Babylon bliver erobret. Den deres store gud Marduk bliver ydmyget. Deres herrer svigter dem. Alle deres afguder står magtesløse. Sådan det kommer til at gå, siger Jeremias. Ingen kan forestille sig, hvem der skal gøre det. Hvordan det skal gøres. Jeremia siger præcis, ligesom vi så før. Esajas sagde det. På en og samme dag. Nu kommer Jeremias. Jeremia siger 51:8. Pludselig er Babylon faldet og knust. Græd over hendes skæbne. Det vil altså ske i et nu. Hvordan kan det ske i et nu? De skal jo ligge og udsulte byen. År efter år. De kan ikke komme igennem de mure. Rambukker kan ikke klare 25 meter sten og hvad de nu havde til de her tykke mure. For så vidt, så skal vi tænke på, når vi ved, hvordan det skete, at det kommer til at foregå i to tempi. Det så profeterne ikke fuldstændig. Men det, de sagde, gjaldt i virkeligheden både første og anden erobring. Supermagten vil blive overvundet i to tempi. Første gang pludseligt, og så senere ved list. Vi kommer tilbage til det. Jeremias 25:1. Det følgende budskab om Judas folk gav Herren mig i kong Joachims, Josias' søns fjerde regeringsår, det år, hvor Nebukadnesar blev konge over Babylon. Vi får en tidsangivelse. Herrens ord kommer til Jeremias i kong Joachims af Judas fjerde regeringsår, det vil sige 605 før Kristus. Først beskriver Jeremias den elendighed og dom, som vil ramme Juda på grund af de indtrængende hærstyrkers hærgen, og så kommer vers 11 og 12 nedenunder. Hele landet kommer til at ligge brak som en ødemark, og Israel og nabofolkene skal være under babylonsk herredømme i 70 år. Det kan man da ikke sige, det er præcist. Når de 70 år er gået, vil jeg straffe Babyloniens konge og hans folk og for deres synd, så deres land bliver til ørken. Der kommer det gå 70 år fra 605. Der er intet i sol og måne, der i år 605, som mig, som tyder på, at Babylonien nogensinde vil falde. At den uundgåelige dom over den antikke verdens alt dominerende supermagt, at den er uundgåelig. Hvem skal besejre og overvinde mægtige Babylon? Både Esajas og Jeremias giver os interessante oplysninger. Jeg ser et forfærdeligt syn om forræderi og vold, skriver Esajas. Elam og Medien går til angreb. Syd for Babylon, der er der et lille rige, der hedder Elam. Han kan ikke skrive Persien, for ordet er ikke opfundet. Så han siger Elam, og så er der nogen, der hedder Medien, der er endnu lidt længere nede syd for Babylon. Altså, Elam og Medien, det er dem, der kommer til at gøre det. Kong Kyros
var i starten konge over den nordlige del af Elam. I 549 erobrer han Medien, og så er Perseriget forenet i de to riger, og de begynder at ekspandere, og det bliver et mægtigere rige end Babylon. Gør pilene spidse og fyld jeres kovre, siger Herren, for han har gjort midernes konger opsatte på at erobre og ødelægge Babylonien. Det er Herrens hævn over dem, der vanærede hans tempel. Perserne, de var kendt for deres bueskytter. De var fuldstændig uforlignelige. Hæren bestod af bueskytter, der skød lige godt med højre og med venstre. De udviklede buer, hvor man kunne skyde i to tempi. Nej, det hedder ikke to tempi. Hvad hedder det? To pile ad gangen. Man kunne skyde for neden, og så havde man en pil mere, man lige vippede op og skød for oven. Sådan en pil rager ud på omkring 300 meter. Det var forfærdeligt våben. Senere kom ambrysten jo alt det her. Der er udtryk i det vers her, som er præcis det, som kongerne i Persien kom til at bruge om sig selv. Altså, Jeremias bruger et udtryk. Vi kan sammenligne det med, når Margrethe hun skal være højtidelig og skrive et eller andet, vi Margrethe den anden, og så tænker man, hvor mange er de egentlig? Det er kun Margrethe. Man kan sige, det er et udtryk, som Margrethe anvender. Et fast udtryk. I det vers er der et udtryk, som de mediske konger kom til at anvende om sig selv, så præcis er profetien. Jeremias forkyndt, altså ikke blot ødelæggelse, men også nogle interessante detaljer. Vi tager 51:30 det nederst. Babylons krigere vil opgive at gøre modstand. De gemmer sig i deres fæstninger og ryster som skræmte kvinder. Det er nu en sammenligning. Byens porte vil blive sprængt og husene brændt ned. Det var mærkeligt. Verdens stærkest hær. De vil opgive at gøre modstand. Hvorfor? Jeremia ser det. Det vil foregå ved list. De vil blive overrumplet. Og på et øjeblik er byen fyldt med persere. Så der er ingen organisering. De vil løbe hver til deres sted, til deres fæstninger og ryste, fordi de står foran dem. Ikke på den anden side af en mur, men de er derinde midt i. Jeremia så det. Det er sådan, det kommer til at foregå. Da Kyros besigtigede Babylons mure og fæstningsværker, er han citeret for at sige, altså Persiens kong Kyros, som kom med sin hær for at erobre Babylon. Da han citeret for at sige, jeg kan ikke se, hvordan nogen fjende kan forsere mure af sådan en styrke og højde ved et angreb eller et overfald. Derfor udtænkte han en brilliant strategi, der vil kunne indtage byen. Floden Eufrat gik under de her kolossale mure. Den gik ind, løb igennem og gik ud. Fra floden havde man udgravet, som vi så på billederne, kanaler sejlbare i alle mulige retninger i byen. Lige vest for byen, Babylon, var der et stort, kæmpemæssigt bassin, der var mellem 10, omkring 10-12 meter dybt, som dækker et område på 130 kvadratkilometer, altså et kæmpemæssigt område, men som da invasionen fandt sted, kun var marskområde. Kyros udstationerer nu soldater, der hvor floden leder ind i byen.
og der hvor floden kommer ud af byen. På et tidspunkt leder han Eufrat væk fra sit naturlige løb ind i byen og ud i marskområdet. Hans styrker rykker sig ind i Babylon under bymuren. Pludseligt, på en og samme dag, er det ikke forunderligt, profeterne så det. Lad os prøve at se på nogle flere detaljer, som nogle af jer måske ikke lige har observeret, da I læste. I Isaias læser vi, når jeg siger til floden, tør ud, så tør den ud. Når jeg siger til Kyrus, vær mit redskab, så må han bøje sig under min vilje. Isaias siger det her 250 år inden. Der er nogen, der har svært ved at forstå, at der så står Kyrus. Hvordan kunne Isaias vide, at han hed Kyrus? Til det er der kun at svare, han er alting skaber. Hvis han kan sætte et blad på en nælle, som brorson siger, så er der ikke ret mange af os, der behøver at have besvær med, at han ved, at ham, der kommer til Europa og Babylon, han hedder Kyrus. Men det har altså ført til, at mange siger, der er nok en Isaias, der går til kapitel 39, og så er der en anden Isaias, som blev skrevet umiddelbart inden eller efter det her skete. De har så svært ved at forstå, at profetier i virkeligheden kan ske, for de kan jo ikke finde sted. Det har vi ikke svært ved. Vi tager det næste vers. Jeremias har to forskellige profetier om det her. Det første, i kapitel 50. Et svær er vendt mod vandet, så det tørrer ud. Sådan kommer til at ske, siger Jeremias. Han så det. Han kunne ikke forstå det. Men han så det. Floden er tør. Gud viste ham det billede, og så er han nødt til at skrive. Det svær, som Gud anvender, det har noget med, at floden tørrer ud. Jeremias 51. Derfor siger Herren, nu fører jeg din sag og skaffer dig hævn. Jeg tørlægger dens flod og udtørrer dens kilder. Det kan vist ikke siges ret meget mere præcist. Næste, 50:24. Jeg sætter fælder for dig, Babylon. Og før du vidste af det, var du fanget. Altså, det kommer til at foregå ved list. En fælde. Man bliver fanget. Man bliver overrasket. Udtrykket fælde antyder, det vil være et overraskelsesangreb. En af detaljerne ved erobringen af byen havde at gøre med det faktum, at babylonerne i deres selvsikre tryghed hver havde gang i et mægtigt drikkegilde. Det ved vi jo fra Daniels bog. De var med andre ord så hovmodige, at de var fuldstændig ligeglade med fjenden. Byen er uindtagelig. Så lad os skåle. I Isaias, eller Jeremias 51 læser vi, jeg holder drikkegilde for dem. Jeg drikker dem fulde, så de bliver lystige. Så falder de i en evig søvn og vågner ikke, siger Herren. Det er sådan, det vil ske. Det er ret godt gået af Jeremias, at han ser det. Det er sådan, det kommer til at foregå.
Et andet sted, Jeremias 51. Jeg drikker Babylons stormænd og vismænd fulde. Den statholder, fyrster og krigshelte falder i en evig søvn og vågner ikke, siger kongen. Herskares herre er hans navn. Historieskriveren Herodot skriver, at indbyggerne i centrum af byen ingen anelse havde om, at Babylon i et stykke tid, altså byen, havde været i fjendens hænder. De vidste ikke. Han skriver, jeg citerer, de havde travlt med at feste og fortsatte dansen og den løsslupne festivas, indtil de pludselig forstod, byen er indtaget. På samme måde siger en anden historiker, Xenofon, der blev holdt fest i Babylon, og alle drak lystigt, festede hele natten. Jeremias havde sagt det 150 år før det skete. Profeterne havde indikeret, at når Babylon bliver indtaget, så vil byens skatte blive plyndret. Esajas siger, Jeremia siger, stridsvognene bliver slået i stykker, hestene dræbt, lejesoldaterne ryster af skræk som skræmte kvinder, fjenden vil plyndre alle landets skatte. Babylons skatte var prægtige og herlige ud over alle grænser. Herodot fortæller i sin omtale, at blot et af templerne i Babylon, og der var mange, det indeholdt mere end 20 tons guld. Hvis I husker det, da jøderne fik lov at drage hjem fra Babylon, da vi læste Esra og Nehemias, der gav kong Kyros dem guld og sølv med, så de kunne genopbygge templet. Der var masser af guld der. Udover de fik de gamle kar med. I Jeremias 50, 26, ryk ind i landet alle vegne fra, luk op fra laverne, dyng det op som korn og læg band på det, så intet bliver til overs. Historikeren Xenofon rapporterer om Babylon, at byen var udstyret med forrådslagre, der kunne strække til mindst 20 år. Det var noget af spiskammer og køleskab. Det kan ikke undre, at de følte sig i sikkerhed. Lagerhallerne var ved at briste. De var trygge. Det kan ikke ske. Men Gud havde sagt, det sker. Profeterne havde sagt det. Og de blev tømt præcis, som profeterne havde sagt. Her har vi fra festen. Vi kender det fra Daniels bog. Vi kommer tilbage til det, når vi skal læse Daniel. Mene, mene, tekel, ufasin. Daniel kunne tyde skriften. Midt i festen, mens de graver, og floden er på vej til at blive ledt udenom, ud i reservoiret der udenfor, der holder de fest, og kongen sidder der. Og hånden kommer og skriver. Og vi kan se på ansigterne, hvor chokerede de er. Hende, der er ved at hælde op herude, hun glemmer at ramme. Og det var en overgangsvin. Det var ikke godt. Babylon vil blive udslettet totalt. Vi har allerede nævnt dimensionerne på murene omkring Babylon. En af antikkens historieskrivere, Diodorus, hævder, at det tog 200.000 mænd et helt år at lave de her bymure. 200.000, det er noget af en flok at have sit brød. Jeremias 51. Babylons brede bymure skal jævnes med jorden, og de høje porte skal brænde ned til grunden.
Profeten vendte igen tilbage til, igen og igen tilbage til den kendsgerning, at Babylon til sidst vil blive fuldstændig ødelagt. Vi læser Isaias. Det går Babylon, den herlige storby, den kaldæiske kultur, stolthed og pryd, som det gik Sodoma og Gomorra. Dengang Herren sendte ild fra himlen. Aldrig igen skal Babylon genopbygges og blive beboet. Selv nomader undgår at slå lejr der. Ingen hyrder søger nattely på det sted. Kun ørkenens vilde dyr bor der. Ugler tuder fra de forladte huse. Strudser slår sig ned. Og vil de geder, vilde geder, må der skulle have stået, springer rundt på ruinerne. I de tomme borger og fine paladser lyder ekkoet af hyæners og chakalers hyl. Babylons dag er talte, dommens time er nær, siger Esajas. Esajas og Jeremias har sagt det. Nu sker det. Lad mig summe op. Efter 2 års belejring, der bliver Babylon indtaget af Kyros, som var hærfører for de medisk-persiske hære. Byen falder ved list i oktober 539 før Kristus. Dermed var det slut for det mægtige babylonske rige. Der fandt ikke en total ødelæggelse sted ved den her lejlighed. Samtidig ser profeterne ikke, at der kan være en tidsforskel i opfyldelsen af deres profetier. Nogle af murerne fik lov at blive stående. 20 år senere gjorde man oprør i Babylon igen, og det fører til en total ødelæggelse af murerne, da de kommer tilbage perserne for at ødelægge. Også den gang blev byen taget ved list. Herodot skriver: Således blev Babylon indtaget for anden gang. Da Darius havde taget byen i besiddelse, ødelagde han murene og rev portene ned. Kyros havde ikke gjort nogen af delene, da han indtog Babylon. Så der går 20 år, inden profetierne er endelig opfyldt og Babylon totalt ødelagt. Babylonerne havde i al hemmelighed genopbygget forsvarsværkerne i byen. Og nu var de klar til en gang mere og var forberedt på en belejring fra persernes side. Det var Darius, der var herfører nu, og han giver sig afsted mod Babylon. Men kaldæerne følte sig i sikkerhed bag de genopførte mure, der stadigvæk er 100 meter høje og massive. Fra toppen af murene gjorde de nar af de persiske generaler, der gik der nedenfor, og råb til dem, så længe et muldyr ikke kan få føl, kommer I heller ikke til at indtage byen. Dem af jer, der er vokset op på landet, I ved, at krydsningen mellem en hest og et æsel, det hedder et muldyr. Men de kan ikke selv få føl. I 1 år og 7 måneder forsøgte Darius' hær at gennembryde murene. Alle forsøg var dømt til at mislykkes. Så var det, at Sopyrus, en persisk soldat, får en genial idé. Og jeg nævner det her, fordi det skal ske ved list også den her gang. Hans idé er lidt drastisk, men som han var sikker på, at det ville føre til Babylons fald. Han vidste, at Darius aldrig ville gå med til den plan, han havde. Så han gik i gang med at lave forberedelserne selv. Han skamferer sig. Han skærer sin næse af. Han skærer sine ører af. Han kronrager sit hoved. Han pisker sig selv, så blodet flyder, og kroppen bærer præg af at være mishandlet. I den tilstand beder han om at få foretræde for majestæten Darius. Han vil gerne forelægge sin dristige plan. Han fortæller Darius, at han vil simulere, at han er afhopper. Og det vil han gøre over for babylonerne.
og fortælle dem, at han er blevet misbrugt af sine tidligere kammerater. Planen var så, at han ville vinde babylonernes tillid. De ville lukke byporten op. Luk ham ind, en enkelt såret. Perser kan vel ikke gøre nogen skade. Han kommer ind, og han fortæller, hvor forfærdelige de der perser er. Hvor grusomme de er. I kan se det, hvordan jeg ser ud. Så Sipores gik over til fjenden, og han udtrykker i klare vendinger, at han er blevet mishandlet af Darius. Og han sværger hævn. Eftersom han så ud, som han gjorde, og hvem af os vil ikke være påvirket, ingen næse, ingen ører, blod flyder over det hele, så virker han troværdig og overbevisende. Han bliver æret af babylonerne. Han får også kommandoen over en lille gruppe babylonske soldater, fordi had er den bedste faktor, når man er soldat. Det er en motiverende faktor. Nu skulle fase 2 så sættes ind. Sipores havde overbevist Darius, perserne, der var uden for byen, om at hvis planen skulle virke, så måtte Darius ofre nogle soldater. Darius går med til det. Det skulle foregå som følger. På den 10. dag efter han var blevet taget imod af babylonerne, der gik han i spidsen for en lille gruppe soldater, som han havde fået lov at få den her kommando over, og de tager kampen op imod en persisk styrke på 1000 mand, som helt bevidst var placeret i en sådan stilling, at de ikke kunne undgå at blive dræbt. Og sådan gik det. Alle 1000 mand blev dræbt. Darius ofrede 1000 soldater af hans egen flok. Babylonerne var helt vilde. De havde vundet den første lille sejr over perserne. Inden længe, eller ikke længe efter, det blev scenariet gentaget, der blev 2000 persere slagtet. Det var det næste hold, som blev ofret. Så Pyrus blev en militær helt ind i Babylon. Man betragtede ham som et militært geni. Først 1000 mand, uden at miste nogen selv. Så 2000 mand, uden at miste nogen selv. Alle lovpriser ham. Han var deres helt. Men det var ikke alt. Kort tid efter, så drog Sipores afsted igen med en flok babyloner. Det hele var naturligvis aftalt på forhånd, og den her gang blev 4000 persere dræbt. Hans heltestatus inde i byen var kolossal. Historieskriveren Herodot beskriver det således: denne sejr, sidste sejr, gav ham endegyldigt det blå stempel, og han blev fuldstændig betragtet som babyloner. Resultatet blev, at de overgav ham ledelsen og kommandoen over hele hæren og lagde nøglerne til byporten i hans hænder. Planen var lykkedes, og nu stod der kun tilbage at give mægtige Babylon bag de høje mure nådestødet. På et forudbestemt tidspunkt angriber Darius byen med fuld styrke. Babylonerne kravler op på murene for at forsvare deres by. Mens de har travlt med det, så går Sipores, der har fået nøglerne, ned og lukker byporten op. Han lader de persiske soldater komme ind. Kampen var hurtigt over. Darius har taget byen. Babylon var nu blevet erobret for anden gang. Men den her gang blev murene revet ned, byportene slæbt væk, og det var kun de vilde dyr, som kunne trives der. Præcis som både Esajas og Jeremias havde forudsagt, Darius udvalgte sig 3000 indflydelsesrige babylonske indbyggere, og han korsfæstede dem, og det er første gang, vi hører om korsfæstelse, det er perserne. Han korsfæster 3000 babylonske embedsmænd. Det skrækker advarsel. Sipores blev en levende legende.
Han blev ansat for at være en af de største passere, der nogensinde har levet. Han blev nummer to efter legendariske kong Kyros. Han blev overdænget med gaver og fik en livslang udnævnelse til regent over Babylon. Træng ind i landet fra alle sider. Bryd ind i kornlagerne. Gør mure og huse til dynger af grus. Skån ingen og intet. En fransk ateist med navn Volney, som gjorde, hvad han kunne for at bekæmpe Bibelen, skrev i 1791 sin bog med titlen Imperiernes ruiner. I den skrev han: der er intet tilbage af Babylon, ud over dynger af jord, der bliver trådt ned af mennesker. Hvis han havde læst Jeremias, den her ateist, så kunne han se, det her Jeremias allerede skrevet, at sådan ville det være. Er det ikke interessant? En anden, som rejste rundt dernede, arkeolog, omkring år 1900, han siger: det vi ser der, hvor Babylon lå, er en nøgen og grufuld vildmark. Han rapporterer, at mange af stederne var dækket med sand og murbrokker fra 13 til 27 meter. Undskyld, der var sand i 13 til 27 meter over murbrokkerne. Aldrig genopbygget. Saddam Hussein havde en drøm om at gøre det. Han nåede det ikke. Jeremia skrev: snart bliver Babylon beboet af strusse, chakaler og andre af ørkenens vilde dyr. Aldrig mere vil der bo mennesker i byen. Den vil ligge øde og forladt for altid. Jeg vil udslette Babylon, som jeg udslettede Sodoma og Gomorra og de omliggende landsbyer. De har ligget øde og forladt lige siden. Og sådan er det gået med Babylon. Kan vi kun bøje os og sige: Gud er Gud. Han har tjekket på det. Det han siger i sit ord, det står til troende. Jeg synes, det er et fantastisk studie. Jeg glæder mig sådan over det, at jeg kan dele det med jer. Jeg synes, det er så trosstyrkende. Lad os bede sammen. Vi takker dig, far, for dit ord. For dine mægtige mænd, Esajas, Jeremias. For det, de stod igennem. Forstår det ikke? Begriber det ikke? Hvordan de kunne holde til det? Fysisk, psykisk? Åndeligt? Men de var tro imod dit ord. De skrev det, du sagde til dem. Og ordet står den dag i dag. Og vi kan tage ned og kigge. Kun chakaler. Kun strusse. Ingen vil bo der. Og du fortalte i detaljer, hvordan det skulle foregå. Hjælp os at skønne på vores tid. Om det dit ord siger om vores tid, at vi ikke må have skæld for vores øjne. Tak for det, vi må ære og tilbede dig. Tak, at Jakobs Gud er vores lod. Vi bliver aldrig, aldrig, aldrig færdige med at takke dig. For han er ikke som de andre. Han er alting skaber. Tak, far, at vi er under dine fjer i dine vingers skygge. Det er sådan, du er. Kan regne med dig. Dit ord står til troende. Vi lægger os selv hen til dig med de byrder, vi går med på vores skuldre, hver især. Vi er lidt som en Jeremias, der sidder uden for byen. Hånden bag ved ryggen. Vi kan ikke noget. Og vi siger det til dig i fællesskab her igen nu. Og der er ingen af os, der ikke kan sige det. Se til os, far. Se til os med de byrder, vi bærer. Hjælp os det i tro og lægge dem over på dig.
Hjælp os til at være i forventning til, hvad du kan gøre. For dit ord siger, at alt håb er ikke ude, selvom det ser sådan ud for os. Vi beder om, far, specielt dem af os, der har børn. Specielt dem, der har børn, som har vendt dig i ryggen. Far, kom og tal til dem. På måder, vi måske ikke kunne drømme om. Vi kunne ikke udtænke planerne. Du har dine veje. Jeg tænker på en nu, far, som i 50 år havde fornægtet dig. Og på et øjeblik faldt 50 års fornægtelse til jorden som et korthus. Vi beder om, at du vil gøre det igen og igen. Også for dem af os, som sidder her, herre. Se til os personligt med vores behov. Kom til os. Velsign os og gå med os. Giv os gode stunder med Ezekiel. Tak for det, vi er forundt og får lov at grave lidt dybere ned i dit ord. Se nogle af de skatte, du har givet os. Vi ærer dig. Vi takker dig, fordi vi fik lov at være sammen. Tak, at du har styrket os og opmuntret os. Vi ærer og lover dit navn. Amen.